Goddag, mit navn er Lennart. Jeg er inspektør på den her station på Slotshandsvej. Det vil sige, at jeg besøger stationen 2 gange om dagen, mindst. Det vigtigste for mig, når jeg kommer, det er, at automaterne og pumperne fungerer. Så det er altid det første overblik, jeg får om at lige gå en runde om pumperne, omkring betalingsautomaterne. Jeg kigger på teksterne, er de rigtige tekster i automaten, så kan jeg være nogenlunde sikker på, at det fungerer. De opgaver, der så kommer, når jeg har tjekket, at alt fungerer, det er så at påfylde handskeholder, påfylde papirholderne, kontokortsansøgninger skal der være. Til sidst går jeg så rundt og pudser stationen. Ha' en god dag. Kigger om alt er pænt, så jeg kan forlade en pæn station og køre hjem. En typisk situation, hvor folk skal have hjælp, det er foran betalingsautomaten. Hej, jeg kan se, du har brug for noget hjælp. Jamen, jeg har smidt 500 kroner ind, og den væk. Jeg kan ikke få frigivet pumpen der. Har man prøvet det 1 eller 2 gange, så er det meget nemt. Men tit skal det lige have en lille hånd, første gang de møder på en station. Klart. Så kan du komme over til de pumper og tanke. Værsgo. Tak skal du have. Når folk henvender sig til mig vedrørende et jetkort, er jeg selvfølgelig behjælpelig med at finde en kontokortsansøgning. Den kan udfyldes på stationen og smides i postkassen. Men samtidig med henviser jeg også til nettet, hvor man på en meget nem måde kan ansøge om et kontokort og samtidig med læse om fordelen ved at have et jetkort. I dag skal der holdes kampagne. Derfor har jeg kampagnetøj på, og der skal pyntes op på stationen. Når vi arbejder på stationen, skal vi altid have en vest på. Det er sikkerhedsmæssige årsager, og specielt i sådan et vejr, som vi har i dag, hvor det er lidt mørkt, er det ret svært at se os. Vi skulle nødig have nogle ulykker, hvor vi bliver kørt ned. Alle har brug for en hånd indimellem, og det kan da være ganske sjove, underholdende episoder og snakke med folk. Så kommer kvitteringen. Værsgo. Tusind tak for hjælp. Det er en af de ting, jeg værdsætter meget ved at være på en station.